Retsvæsenet er et af de helt tunge sagsområder, som endnu ikke er hjemtaget. Et forhold, som bliver kritiseret, er det ulige forhold mellem forsvarer og anklagere. Hør her, hvad næstformand for Foreningen Grønlandske Advokater, Finn Meinl, siger. Sådan som det er nu, er der ikke lighed i retten. Altså forsvarerne er ikke så godt rustet, som anklagerne og dommerne er. Og det skyldes blandt andet, at der endnu ikke er udpeget landsforsvarer. Landsforsvaren er den, som fra lovændringen i 2010 var tilsigtet til at skulle tage sig af rådgivningen og uddannelsen af de lægeforsvarer, og vedkommende er ikke udpeget nu her 5 år efter. Og det giver nogle problemer i forhold til uddannelse af de lægeforsvarer. Der er byer, hvor der ikke er forsvar på nuværende tidspunkt. Der er byer på østkysten, der er byer her på vestkysten, hvor der mangler forsvar. Og det er helt oplagt, at det giver problemer. Landsforsvarerembedet skulle have været op at køre, men det er ikke sket. Hvad vil I gøre ved det, hvis I kommer i Folketinget, Per Rosen Petersen? Altså, vi skal lige huske på, at der har været et retsvæsenkommission, hvor Per Valsø var formand, og det kom med deres konklusioner for 10 år siden. Det er på baggrund af det, at man er ved at lave om. Før den nuværende situation, der har vi jo haft lægefolk, som både var dommere og som var bisiddere. Det har man så lavet om på. Vi er i gang med en transformation fra det gamle system til et nyt system. Det giver selvfølgelig nogle lidt grus i maskineriet, men det er utrolig vigtigt, at der følger nogle penge med. Det er utrolig vigtigt, at ja, man fik lavet en ekstra bevilling på 20 millioner, på grund af, at hele vores system var 2 år bagud inden for retsvæsenet. Det siger lidt om samfundet som sådan, men det siger lige så meget om, at der mangler nogle penge, og det er utrolig vigtigt, at to nye folketingsmedlemmer skal kæmpe for, at de penge er til Grønland, sådan så vi kan komme op på et normalt niveau igen. For her har man jo netop sjoflet et område i 5 år. Ej, Kemis Larsen, hvad vil I gøre ved, at det ikke skal fortsætte, for at det ikke skal fortsætte? Altså, jeg vil gerne sige tak til Finn Meinl allerførst. Da jeg så indslaget, så tænkte jeg yes, fordi det er noget, jeg har kæmpet for, både som medlem af lovudvalget, men også som en del af min folketingskampagne. Det er 5 år siden, og noget af det, som blev påpeget dengang, man lavede den her retskredsreform, det var jo netop, at det her det er faktisk noget af det aller vigtigste. Der bliver skabt en rigtig usund ubalance imellem forsvarerne og anklagerne, fordi anklagerne, som er en del af politimesterembedet, har jo mulighed for at have nogle jurister, der kan klippe dem på, til at de kan stå meget stærkt. Det har man ikke, når man står som forbryder for eksempel, og skal have, eller som kriminel, og skal have behandlet sin sag. Der er rigtig mange af de her forsvarer, som gør, hvad de kan, men det er reelt nogle kurser, de har, og ikke en længere uddannelse. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi får det her landsforsvarerembede, som kan være med til at klæde forsvarerne på, så det kan skabe en meget bedre balance i retsvæsenet. Pitsy Høgh i Siumut, hvad mener du? Jeg kan ikke være andet end at være enig, fordi det, der sker lige nu inden for retsvæsenet, det er, at man prøver på at sætte sagerne ned med det her 20 millioner, som er blevet afsat her. Og hvad så, når det er tømt? Hvad så, når vi ikke har det her 20 millioner? Ophober sagerne sig op igen, eller hvad sker der i det her? Hvor der så er nogle af pengene, der er afsat til at uddanne nye kredsdommere. Ja, altså, det nytter ikke noget, at hver gang vi får brug for at få hjælp, at vi skal tikke og bede og få penge overført. Vi skal have uddannet folk i det så her system. Det er vejen frem. Fordi, hvordan vil du råbe Justitsministeriet i Danmark op og sige, at det her, det skal vi have? Jamen, det skal vi have. Altså, der er ikke andet for, at vi påpeger. Sådan står vi i dagens Grønland. Og hvis ikke man gør noget, så har man lovbrud. Fordi vi har lige ret til at få lige behandling i rigsfællesskabet. Så det her er nogle af de der bisetricks, de måske godt kan komme på banen? Ja. Og kreativitet. Randi Vestergaard Iversen. Jamen, staten skal selvfølgelig holdes ved ørerne i det her. De har stadigvæk området, eller varetager området. Det er enormt vigtigt, at vi med andre ord kæmper på de områder, der ikke er hjemtaget. Når man er i rigsfællesskabet, som retsvæsenet eller området her også er, så er det enormt vigtigt, at man har de rigtige ressourcer heroppe i Grønland til at varetage de områder, der er. Så selvfølgelig, når man kommer ned i Folketinget, så er det en af de områder, vi skal holde ministeren ved ilden til, sådan så man hele tiden er opdateret, sådan så man har de rette ressourcer heroppe. Vi kan ikke løbe væk fra, at vi har en høj kriminalitet heroppe. Så selvfølgelig så skal vi have de fornødne ressourcer til at kunne klare og komme videre heroppe også. Ej, Kemis Larsen. Holdningen fra den danske regering på nuværende tidspunkt, det er, at pengene skal findes inden for retsvæsenet. Og det er et ret forsømt retsvæsen. De gør vitterligt, hvad de kan.
Der er rigtig store udfordringer i forhold til at få kredsdommere for eksempel. Og der er jo rigtig mange opgaver, som bliver løst ude i kredsretterne. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi får afsat særskilte øremærkede midler til at lave et landsforsvar embede. Det har en kæmpe stor betydning for borgerne.